Det er Jakob. Jakob er en ung, talentfuld basketballspiller, som spiller på klubbens første hold, der er på vej mod oprykning. Det går rigtig godt for holdet, og potentialet er stort blandt spillerne. Klubben tiltrækker også spillere fra andre klubber, og det er rift om pladserne. Jakob skal yde sit bedste for at holde sin plads på holdet. Han elsker spillet og er altid super tændt til kampene. Hans indsats ender ofte i anerkendelse fra både træneren og publikum. Uden for banen har holdet det tilgængeligt lidt vanskeligere, da der hersker en del konkurrence og misundelse blandt spillerne indbyrdes. Jakob vil gerne optimere sin fysiske grundform, særligt med henblik på at blive hurtigere i kontrafaser. Vi skulle lave en arbejdskravsanalyse for en basketballspiller, hvor at vi kigger på de særlige faktorer, som er vigtige for en basketballspiller. Og der er aerob effekt og kapacitet utrolig vigtigt. Det er nogle processer, som man bliver brugt i kroppen, når at man skal bruge ild til den form, som man laver. Det er en form, som man bruger, hvis en sport varer mere end 2 minutter. Aerob effekt er også meget vigtigt, det er, hvor kroppen den producerer ny energi. Og jo bedre det er, jo hurtigere vil personen være på de korte distancer. Er der aerob kapacitet, det er altså den udholdenhed, som kroppen har, hvor den er uden ilt. Det er altså det, der gør, at vi får syre i f.eks. benene. Aerob arbejde danner affaldsstoffer i vores krop, og ved at træne det her, der kan vi træne vores krop til at tåle de her ophobninger af affaldsstoffer, og vi kan træne vores krop til at bortskaffe affaldsstofferne. Så det er altså også en vigtig ting for en basketballspiller. Så er der muskeludholdenhed, og det er musklernes evne til at kunne blive ved med at præstere. Det er altså også en meget vigtig ting. Det bruger vi f.eks. hvis vi scorer mål, hvor vi skal f.eks. for basketballspillerne, der f.eks. hoppe op til kurven for at kaste bolden i, eller kaste til andre af de medspillere. Så er der eksplosiv styrke. Det er den styrke, vi bruger til at aktivere så mange muskelfibre som muligt på mindst mulig tid. Det er altså ret vigtigt for basketballspillere, at det er i orden, og det gør træning og kampen en del lettere. Så er der spændstighed. Det er musklernes elastiske evne eller energi. Hurtigt, let og spændstigt. I basketball er et eksplosivt afsæt utrolig vigtigt. Afsættet starter med, at afsætningsmuskulaturen arbejder excentrisk. Her opstår der så en forspænding, hvor herefter kommer så en eksplosiv koncentrisk koncentration i armmuskulaturen. Hele det her forløb, det kan man sammenligne med en elastik. Altså først forspændes ens muskler og sener, hvorefter yderen så bliver løst. Så har vi koordinationsevne, som er vores motorik og teknik. Og det er noget basketball bruger for eksempel for at styre bolden, for at kunne drible med den, for hele tiden at vide, hvor den er. Så spillerens motorik skal være i orden. Så har vi behændighed, som er evnen til at reagere, for eksempel til at falde på uforudsigelige situationer. Og i kærespil som basketball er det utroligt vigtigt, for man ved aldrig, hvad der sker de næste 2 minutter. Så har vi varme- og væskeregulering. Det gør sig gældende ved aktiviteter, som er længevarende og krævende, det er altså længere end en halv time. Varme og væske har utrolig meget at sige ind her. Ja, jeg skal gøre rede for, hvilken energiproces der primært er tale om under et eksplosivt løb, f.eks. en kontrafase, og give forslag til, hvordan Jakob kan træne evnen til at arbejde eksplosivt. Så hvis Jakob vil arbejde med hans anaerobe kapacitet, så kan han gøre hans eksplosive løb bedre. Så det kan han træne med intervaltræning, hvor pausen er ikke særlig lang, og at kroppen kan nå at komme af med alle fedtstofferne. Ved denne træning vender han musklerne til at arbejde
med en høj koncentration af alfastoffer, end den ellers ville gøre. Ja, hvis han laver arbejdsintervaller, så skal det være korte, altså som for eksempel 10 sekunder eller længere op til 2 minutter. Så det er for eksempel, som vi havde taget ud på bilag 2. Så hvis han for eksempel løber 100 meter, som er heroppe, til hans anaerobe på 10 sekunder, så vil hans energiforbrug være på 92-94% af energiforbrug, og hans aerobe processer op til 6-8% af energiforbrug. For at træne Jakobs eksplosive styrke skal han løbe i flere perioder med maksimal belastning både mellem 2-4 minutter og 30 sekunder. Det er vigtigt, at Jakob holder lange pauser mellem sættene på 5-8 minutter, da musklerne hele tiden skal have den største mulige kraft. Altså det, som man skal så træne med, det er, at kroppen skal aktivere så mange muskelfiber som muligt på mindst mulig tid. Ud fra indledningstekst vil jeg sige, hvis jeg kun kan få opgivet korrektion, så er det på høj, som er team A, fordi det er en velfungerende team. Og de går meget op i deres opgave for at være bedste hold. De er professionelle og kan spille under pres og på et højt niveau. Det er vigtigt at være hurtigt for en basketballspiller, og derfor burde de have lang levetid. Men hvis jeg kigger kun på social korrektion, så vil jeg sige, at det er en team D, som er lav, og det er en kold og effektiv team. De går stadig meget op i deres opgave, men under de store pres, at man ikke er god nok, går holdet også meget mere ned med samarbejdet, og derfor er deres samspil ikke så god. Men hvis jeg kigger på begge dele, vil jeg stadig sige, at det er team D, fordi deres opgave, den er meget høj. Men social korrektion har de det ikke godt, og det er så svært for holdet. Også en grund til, at holdet ikke har en god social korrektion, er at holdet skifter spillerne, så det ligger hele tiden et pres på spillerne og for hinanden. Basketball ved den bilag 3, der kan vi kigge på trekanten, hvor vi kan se, om det er præstationsidræt eller kropserfaringsidræt, vi har. Og vi er blevet enige om, at det er præstationsidræt, fordi vi hele tiden skal præstere noget. Ja, vi er enige om, at sundhed, det er det i hvert fald ikke. Fordi sundhed gør de kun, altså for eksempel de løber kun for at være skøn, og ikke blive tyk som det. De gør det for at præstere fedtid og så videre.